Vi går videre med stop spild af tid. Og jeg har lavet sådan en seddel her, hvor jeg har skrevet forskellige emner ned, som jeg kan komme ind på. Nogle af dem kommer jeg mere ind på end andre. Men i dag der vil jeg komme ind på ordet kompetencer. Og vi tager en ganske hurtig lille en omkring kompetencer, fordi hvad er det egentlig, der gør, at vi skal højne vores kompetencer, og hvordan kan det være tidskrævende at kigge på de her kompetencer? Det kan selvfølgelig være tidskrævende i det, at man ikke har de kompetencer, man skal have til en given opgave, fordi så sidder man måske og er i tvivl. Jeg har også skrevet ordet tvivl her. Og det er jo super ærgerligt, at man måske ikke er uddannet godt nok til en opgave. Det kan være, der sker flere fejl osv. Så derfor er det jo vigtigt, at man har de kompetencer, der er krævet til en given opgave. Og det kan også være, at man skal være bredere i sine kompetencer generelt, så man kan hjælpe hinanden noget bedre. Og specielt nu her, hvis man går ind i en ferieperiode, så er det vigtigt. Et rigtig kort fif, det er egentlig det her omkring kompetencer. Der kan man lige lave sådan en lavkage ting her, hvor man simpelthen meget enkelt, sammen med den enkelte medarbejder, vi beskriver, hvor god er jeg til en opgave. Jeg ved en lille smule om den, så er der en, der er skrevet ud. Jeg ved en del om det, man kan ikke, jeg skal måske tjekkes efterfølgende, at jeg har gjort det rigtigt eller et eller andet. Så er der to. Har man tre udfyldt, jamen så er man faktisk rigtig god til opgaven. Man kan selv udfylde den, og hvis man er fyldt ud i alle, jamen så har man faktisk også kompetence til at uddanne andre i opgaven. Det er en meget nem måde at gå til det på. Og nu skal jeg lige have en anden tuskpind, fordi det man kan gøre, det er jo også at sige, jamen hvis jeg som medarbejder og leder finder ud af, at jeg skal faktisk blive bedre til det og det, jamen så er man jo inde i det schema, hvor man har alt det her på, så kan man måske lige markere med en rød tus, at den her, den skal jeg have lært, og så kan jeg faktisk se i schemaet, hvis vi har et fælles schema, hvor vi har flere forskellige arbejdsopgaver i, flere forskellige navne på med de her, så kan jeg også se, jamen hvem er det, jeg kan lære det af, fordi det er en, der har fuld kompetence. Og efterhånden, når man lærer tingene, så kan man gå fra rød til grøn. Fordi så er jeg faktisk uddannet i det. Og så i den her grønne periode, der kan det godt være, at der stadigvæk er en lille smule mere tjek af mig eller et eller andet. Men efterhånden, som jeg har lært det, jamen, så går jeg over i at blive sort på den, så jeg er fuldt uddannet på den. Så det er egentlig bare et lille fif til, hvordan man kan arbejde med kompetencer og lave det til en uddannelsesplan.